Vi er kommet til finalen nu i en for os helt fantastisk turnering. Det må jo stort set være den bedste turnering, et dansk herrelandshold har spillet, fordi vi har vundet alle de 9 kampe, vi har spillet indtil videre. Det har været en stor oplevelse, men det er samtidig også rigtig dejligt at stå i spidsen for et hold, der står for angrebshåndbold, der står for underholdende håndbold, og som gerne vil frem over banen. Vi er nu nået frem til finalen, og mange kunne måske forledes til at tro, at nu har de opnået mere, end de havde forventet, og så kan de måske ikke helt hisse sig op, når de er tilfredse osv. Det kan jeg garantere for, at det er ikke tilfældet. Jeg kan ikke garantere, at vi vinder kampen i morgen. Dertil er vores modstandere alt for stærke til, at man kan sætte garantier på. Men jeg kan garantere jer for, at alle mænd er klar til at give den alt, hvad de har. Da vi spillede semifinalen, eller inden vi spillede semifinalen, der sagde jeg til spillerne, at den nemmeste måde at komme i finalen på, det var jo, når man var i semifinalen. Og den nemmeste måde at vinde guld på, det er, når man er i finalen. Og derfor så er det også nu, vi skal udnytte det. Det er nu, vi skal benytte os af den chance, vi har fået, og vi har spillet os frem til med 9 sejre i 9 kampe.